over falder ned. Nå, det er en ny episode, den er lige gået ud, fordi der ikke var nok. Hey, så skal vi lave en ny episode, og den skal være, hvor I to dræber hinanden. I må ikke dræbe hinanden. Ikke dræbe hinanden. Jo, vi er i gang. Den er i gang. Bare dræb mig. Vi kan prøve i hvert fald. Kom tilbage nu der. Du skubber ham bare okay. Hallo, skyd ham ned. Okay. Jo, med den der. Han er skudt ned med fiskestang, Tobias. Det kan du godt. Tobias! Tobias, prøv på! For helvede. Hvor er du nu? Han er forsigtig. Skyd med fiskestang. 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 Ved du hvad? Jeg er genial. Ved du hvad skal nu? Det er dum, ikke Bjørn. Jeg sagde det jo. Det er spillerfloks. Okay, I skal alligevel ikke bruge den. Nej, jeg overlevede. Du gør ikke Bjørn, du tænker. Altså, jeg tror, du Tobias, du vinder. Det tror jeg. Nej! Ja! Jeg er også. Sådan. Det er ondt, det der. Du er mega ondt. Den må op. Nej, vi skal lave en fight deroppe, okay? Nej. Han må gerne dræbe dig. Hvem er i live? Det er I to. Du har næsten ikke flere floklere. Jeg kan godt bare på cobblestone. Okay, jeg tror altså, du vinder. Hallo, hvem har egentlig bedst? Jeg tror faktisk, Ingebjørn, du har... Ingebjørn har bedre armor end dig. Og faktisk meget bedre, og du dør stadig, Ingebjørn. Han har en jernchest enchanted, og du har en diamant enchanted, du dør stadig. Du er altså lidt bag, hvis du dør. Ej, det er ikke, fordi det er lidt svært, når man er dernede. Ja, sådan. Det er bare spillet godt. Det er lidt lille, makker. Eller jeg er også gross. Lille hoster. Ingebjørn, lad nu være med bare kravle. Lad de op, fordi så sker... Det er der sker lige lidt. Nu er der en, der ringer til mig på Skype for nu. Hallo, dræb ham! Farvel, Ragnar. Nej! Du klarer det! Vent, vi skulle ikke... Ja, kan I se det her? Jeg kan se, at de begge to joinede. Okay. Yes. Okay, vi er sammen indtil da. Det final battle! Okay, start videoen. Den er allerede startet. Hej folkens, vi er tilbage. Og vi spiller Skyward. Sidste runde var virkelig sjov. Og jeg havde lidt løgn. Jeg kunne ikke være med i sidste runde, fordi at der var desværre havde jeg lavet et hul, og der faldt jeg ned. Det var lidt... Altså, hør lige her. Vi er stadig i samme episode som før. Så ved I bare det. Ups, folkens, det må jeg også sige. Vi aner ikke engang selv, hvad episode er. Jeg lægger, så jeg faktisk et grønt blok. LOL! Diamond Chest Enchanted med min computer var så seriøs, at jeg faktisk mistede liv, da jeg faldt ned. Hvor er det ondt. Den var mega seriøs, fordi den troede den ikke, det de havde gjort, hvor man ikke... Okay, men vi kan godt klare det her. Vi skal bare nogle fastlægge, det var virkelig sjovt. Det var virkelig sjovt. Okay, jeg prøver at finde nogen. Ja, jeg har det der. Jeg hopper på mit eget hul. Jeg har selv holdt med. Fuck. Lol. Har jeg ikke 2 kills? Find nogen. Det har alle sgu da. Hvad har alle? Så skal jeg sgu da ikke engang. Ja, jeg har et quick. Nogle gange så ligger de nede i sådan en mine. Ja, men det gør de næsten hele tiden. Det var fordi, jeg kunne ikke finde den, og jeg havde da kigget over, at... men jeg døde. Jeg døde også.
Ej, men. Så er det kun mig. Jeg tror, at det dør. Det gør jeg sikkert. Ja. Vi kan vente. Vi kan vente. Ja, hvad? Jamen, jeg har virkelig gode ting. Begynd. Den er begyndt. Okay. Hej, folkens. Hej igen, venner. Og den her gang kan vi se, at det blev til en sandverden. Det har vi jo ikke prøvet for. Vi har kun prøvet almindelige verdener. Almindelig mik noget. Det er lige sådan noget. Og jeg starter ved siden af indføren. Den var sad den der. Jeg har et så. Det har jeg ikke indtil videre. Okay. Jeg har de og enchanted diamantrustning. God. Det har jeg sådan set også før. Nej, det er kun til sidst, den hedder, var det? Okay, jeg kommer. Dusch! Jeg vil ikke, at der følger noget. Jeg hugger altid mit træ, sådan, så jeg har lidt træ til at starte med. Det gør jeg ikke. Jeg har ikke hvad jeg står med i min minebejde, så er der nogen af jer, der har et ekstra våben? Ja. Jeg har en økse som våben. Team with me, panda pie. Giv me a. Ikke skyd ham, der laver planker hen til midten. Okay, det er dig, ikke også? Nej, det er ikke mig. Der skal dræbe! Jo, det er mig. Nej, fordi der er to. Hvor der er en, der burer mig ind sammen med en kiste. Der Hvor er en dum egentlig? Eva, hvorfor tager du mit træ? Giv mig det lige igen. Giv mig det igen. Jeg dør nu. Eva, giv mig det igen. Nej, jeg døde. Eva, du skulle ikke have hugget. Jeg stopper videoen. Den er startet videoen, men hvad den hedder? Nej, du må ikke starte den. Vi gad ikke spille Skywars mere, så vi spiller bare Kid Wars, fordi det elsker vi. Kid, er det startet? Nej, Kid PvP hedder det. Ja. Og vi skal lige til spawn alle sammen. Ja. Nej, vi skal bare til Kid Wars. Mig og Ragnar, vi hopper rundt nu. Okay, vi hopper ned nu. Jeg bliver skudt. Ja, okay, vi begynder. Vi skal over dem. Okay. Ja, faktisk er jeg ved at dø nu, men... Diamant giver. Mand. Løb! Hey, han er ikke diamant brugt. Han er ved at dø! Ham der havde alt. Han er ved at dø, han er ved at dø, han er ved at dø, han er ved at dø. Okay, ham kan vi godt tage, måske. Fordi han er stadig rimelig stærk, han har diamantsværd. Han har diamantvenner. Eller han er pænt stærk, men... Han er diamantvenner. De laver bagholdsangreb. Undskyld. Den der fortæller du. Okay, eller du. Okay, kom til skibet, Hjalte. Jeg har kun 3 liv, så vi kan vi ikke stå i kanonstillingen, fordi at jeg har kun 3 liv. 3,5. Okay. Det er mig. Og så går vi lige sådan der. Bjørn, jeg er ved at dø! Jeg var med at skyde hinanden i tumper. Assassination! Ja! Nej, jeg gjorde det med en bue. Jeg slog dig kun med en bue. Dø! Fuck, hvad det ondt det der. Det var ikke mig. Ned! Okay, nu er vi sammen, okay? Vi er sammen. Her har I en flaske. Det er tegnet på venskab. Her. Det er venskab. Nej, jeg ved du ikke. Okay, vi gør det ikke mere. Vi ses. YouTube, mand. Okay, Du skal ikke stoppe. Stoppet. Jeg hopper ned. Op igen. Nej, vi tager hen til det andet hus. Den her vej. Ragnar og Hjalte. Rejser. Vi flytter vores hus nu. Ja. Den her vej. Man skal op her. Ekspeditionen er slut.
Og så